Det næste bygningsmester i Polsystem med 46... Jeg er egentlig født i Vejle, men inden jeg fyldte et år, flyttede mine forældre til Odense, så jeg er opvokset her og betragter mig selv som odenseaner. Når jeg føles rent smukt, spinder jeg som en kat. Første gang jeg stod på en scene, det var i maj 2017. Jeg var så spændt, fordi at det er noget personligt, man kommer med, som man ikke har læst op på nogen før, og så kommer man ind til et publikum, der ovenikøbet skal bedømme det. Det virkede rigtig grænseoverskridende, men det var en fed oplevelse. Da havet når min navle, det får min mave til at kravle længere ind mod kroppen, og jeg ryster kort af kulde, før jeg beslutter at skulle videre. Det er svært at skrive et digt, hvis man ikke har inspiration til det. Så sådan noget som at kunne være afhængig af et andet menneske, det er en ting, jeg synes er ret interessant. Så det er for eksempel noget af det, jeg har skrevet om. Du søde, mørke søvn. Lad mig tænke store, manipulerede tanker og drømme de største drømme om det ideelle liv, om frihed og fred, om lykke og kærlighed, om nærhed og andre umuligheder. Hvis der er nogen, der står blandt publikum og overvejer at stille op til sådan noget som Poetry Slam, søg inspirationen, skriv nogle ting, og så bare gør det. Fordi man kan ikke rigtig miste noget på det. Om ikke andet, så bliver man klogere på sig selv.